Så jeg ved, at han har været i Polen, og han kan faktisk tale en lille... Han kan tre eller fire polske ord. Jeg kan bestille mad, så jeg undgår de værste uhyreligheder på bordet. Og han kan, ja, han kan sy mime og sy, og han kan mime en usynlig væg. Ja, og han så, kan det er dit bud, kan jeg. Okay, tak. Ja. Jamen, er det rigtigt, Peter? Ja, det er helt rigtigt. Ja, det er det. Det må jeg nok sige. Det er det. Det er godt. Men, yes. Men hør, det kan godt være... Jeg har bare aldrig set Peter mime, faktisk. Har du ikke? Nej, men det koster også... Det er fordi, han kan bedst lide, at der er ord på. Ja, det... Ja. Nej, men det, ja, det blev bare stillhed med Peter i, det kan jeg slet ikke forestille mig. Man ville elske det sådan lidt. Tavshedens adjudant. Altså, prøv lige at vise det lige, Peter. Jamen altså, jeg har jo ikke lavet det i 800 år. Der er jo det der gamle nummer med... Nej, der er, det, ja, der er den der med gangarten, ikke? Den kan jeg lige vise jer. Nu er jeg jo meget stive sko på, men altså den der, hvor man går... Vi sætter os lige her, hvor man går, du ved ikke. Og så går man frem, og så kommer vinden, du ved, og så bliver man trukket tilbage. Og så skal man trække et tår, du ved. Der. Nå, og så er der den der med væggene, som aldrig nogensinde har været der, du ved ikke. Dem har, altså, men det er længe siden. Og sygtøj. Skrædderen. Ja. Nu tager vi skrædderen. Jeg bliver nødt til at gøre det en face, ja, så må I stå og kigge. Vi kan sagtens altså den der med ham der skrædderen, der skal sy. Nu har jeg ikke gjort det længe. Godt. Der. Og der. Og så. Ja. Altså, hør her. Jeg har ikke lavet det i 800 år. Nej, det er meget, meget imponerende.